super, hvad vi har hjemme bare. Hudi hold, juhu, slammen, juhu, mig giver, juhu, sidst slet, juhu, sidst skrive. Juhu, Jane og Jane, og Jane og Ane. Vi var nemlig på salas og tur, og friluftsliv, og var ude i regnen. Så tændte vi et dejligt bål, og lavede mad på bålet. Oh yeah! Det var så koldt! Skide koldt! Og det var så koldt, og alle de andre de sad og frøs ihjel. Hvad gør de så? Ja, vi må synge i varmen, ja, ved bålet. Så vi satte os ved bålet, og så sad vi nemlig der. Alle sammen ved bålet og sang en sang. Oh yeah! Det var så koldt!